Solceller. Solceller omsætter strålingsenergi til elektrisk energi. Indtil midten af 1980'erne var solceller meget dyre at fremstille. Solceller blev især brugt til at forsyne rumfartøjer med elektricitet. I dag er solceller blevet meget billigere, og de udvikles stadig til det bedre. Solceller er i dag også brugt af privatpersoner. Men hvordan virker det? Et solcellepanel består af 2 siliciumplader. I den ene plade er der lidt fosfor, og i den anden er der bor. Når solen stråler, så rammer pladerne, begynder de 2 stoffer at bevæge sig ind imellem hinanden. Det skaber en spænding, og spændingen skaber elektrisk energi. Af den energi fra sollyset, som rammer solcellen, bliver kun under 20% omsat til elektrisk energi. Sollyset består af mange forskellige farver, og solcellen absorberer kun en del af dem. Solceller med flere halvledere kan udnytte mere sollys end dem med kun ren silicium. Forskerne prøver at udvikle sådanne mere effektive solceller. En solcelle af silicium i kraftigt lys giver en spænding på ca. 0,5 volt. I kraftigt lys er strømmen ca. 0,025 ampere per kvadratcentimeter. Strømmen afhænger af areal og lysstyrke. Men én solcelle er ikke nok, og derfor må solcellerne bygges sammen i moduler. Solceller kan enten bygges sammen i serier eller parallelt. Hvis man forbinder dem i en serie, lægges spændingsfladerne sammen, og det giver en stor spænding. Hvis man lægger solcellerne sammen parallelt, lægges strømmene sammen, og det giver meget strøm. Hvad er fordelene ved solceller så? Solceller er miljøvenlige og CO2-neutrale. Solenergi er en vedvarende energikilde. Jorden modtager solstråler nok til at producere 20.000 gange mere energi, end vi bruger. Faktisk sparer et almindeligt solcelleanlæg naturen 1.700 kg CO2 om året. Solceller har en lang levetid på ca. 35-40 år. Er der nogle ulemper? Ja, der er nogle ulemper. Prisen per watt er stadigvæk for høj. Energien kan kun fås ved solen skinner og kun om dagen. Energien skal gemmes enten i batterier eller på nettet eller ved brug af brændselsceller. Men hvilken solcelle skal man vælge? Monokrystalline solceller fungerer bedst i områder med gode solvilkår. Polykrystalline solceller fungerer bedst i områder med gode solvilkår, men de afgiver mindre energi end andre solceller. Tykfilmsolceller er effektive i lav belysning. De er de mest effektive solceller i lav lys. Standalone solceller er batteridrevet. De bruges, hvis det ikke er muligt at få 230 volt fra en stikkontakt. Men kan det så betale sig at investere i solceller? Ja, som følge af prisudviklingen i 2012 kan investeringen tilbagebetales i løbet af ca. 10-12 år. Derefter får man gratis strøm i de næste 15-20 år.